Vi skal til den næste kategori, og der har vi samlet en masse ting i et. Varme, fliser, glas, alarmer, algefjerning og fugning. Alt sammen noget, som Torkel Thyring har haft behov for igennem årene. Og her kommer han til at præsentere den næste pris, og det gør han sammen med Head of Sales and Marketing for Mercedes-Benz, Lars von Het Erbe, og det er årets specialist. God aften. Jeg håber, I har det rigtig, rigtig godt. Jeg har fornøjelsen af at stå med Lars Erbe fra Mercedes-Benz. Og vi skal overrække prisen for årets specialist, men ikke blot det. Ja, hos Mercedes-Benz Varebiler, der har vi jo haft fornøjelsen af at være store sponsor herinde, stort set siden det startede. Og selvfølgelig også at kunne uddele en pris. Vi har altid lidt mere op i ærmet, og jeg kunne sagtens stå her og fortælle en hel masse om, hvorfor varebiler hos Mercedes-Benz går op i en højere enhed med kvalitet og køredynamik og sikkerhed. Men jeg vil egentlig hellere invitere ud til en af vores fantastiske forhandlere. De er nemlig også specialister. De er trænet, de er uddannet i kun at sælge varebiler til jer. De laver ikke andet. De roder ikke med de små biler, de roder ikke med de store biler. Så kom ind og tal med en af vores specialister i stedet for. I kan nok alligevel ikke huske det meste af det, vi siger her i aften i morgen. Jeg sagde sikkerhed. Vi har en lille specialpris til dem, der vinder her i aften med årets specialist. Og det er, at vi inviterer virksomheden ned til et kørekursus i deres varebiler, hvor at de får gennemgået alle de sikkerhedssystemer, der findes, og kan prøve at se, hvad der sker med deres egne biler, når de udsætter dem for lidt mere end normal kørsel på vejene. Men lad os komme videre med det, Sorgil. Jamen, jeg ved ikke, om I er parat, men nu er det årets specialist. Og som I alle sammen ved, så er specialisering, det er jo the name of the game. Så finalisterne er... Årets specialist 2017 præsenteres i samarbejde med Mercedes-Benz Vans. Og her er finalisterne. AL Fuge Service. Algeekspressen. Almstensikring. Brastrup. Jysk Flise og Fugeteknik. Og Jysk Varmeservice. Og vinderen og vinderne er... Ligesom i Hollywood, ikke? Almsten Sikring, APS. Almsten Sikring er ISO 9001 godkendt til opsætning af TV-overvågning og alarmer. Juryen synes, at det er særdeles interessant, at en håndværksvirksomhed indfører standarder, som kommer forbrugerne til gode. Jeg ved ikke, hvor langt de er nået, men de er på vej herned. Byd velkommen til årets specialist, præsenteret af Mercedes-Benz Vans 2017. At vi slet ikke har årets specialist. Der kommer de. Giv dem en stor hånd. En rigtig stor hånd.
står den her. Jamen, vi vil godt sige mange tak til selvfølgelig vores kunder, som har stemt på det her. Det er stort. Vi vil ikke regne med det, det er så i så en stærk felt, vi er op imod. Tak til de her fantastiske mennesker, der står ved siden af her. Så skal jeg tættere på? Ja, det er dejligt. Sådan der. Super. Okay. Tak til Anmeld Håndværker. Fantastisk show. Tak til vores samarbejdspartnere, som er også med i aften. Vores netværk, Netsø, som er med i aften. Så super. Tak. Selv tak.